hedder Sten, og udover at jeg synger i orkestret Sten og Hyggenotterne, og spiller lidt guitar også, så tryller jeg også ind imellem numrene. Eller det vil sige, jeg tryller ikke rigtigt, fordi jeg er faktisk ikke tryllekunstner, så jeg kan ikke finde ud af det der med at trylle, men jeg har en god ven, som jeg har taget med, som kan trylle. Ham har her. Han er inde i denne her lille boks, lille æske, og han ser sådan her ud, og som I alle sammen nok godt kan se, så er det en zebra og en kanin, og den her kanin, den kan måske ikke trylle rigtigt, men den kan noget, som er meget imponerende. Den kan det samme, som Superman kan. Nej, den kan ikke flyve, og den er heller ikke meget stærk, og den kan heller ikke se gennem ting med sine øjne, men den kan skifte meget hurtigt tøj, og det vidste de måske ikke, at Superman kan, men i virkeligheden så hedder Superman jo Clark Kent, og går i almindeligt tøj, ligesom mig. Men når han så skal klæde om til Superman, så går han ind i en telefonboks, og så gør han det lynhurtigt, og så flyver han ud af telefonboksen igen. Eller hvis han skal fra Clark Kent til at være, eller fra Superman til at være Clark Kent, så går han også ind i telefonboksen og skifter tilbage igen. Og det kan denne her kanin også. Den kan meget hurtigt skifte fra hvid pels til brun pels, og den går ikke ind i en telefonboks, den går ind i den her boks, som bare er sådan en almindelig trækasse, men vi kan jo kalde det for en kanin-telefonboks. Så måske vil I se et eksempel på det. Det tænker jeg nok. Så hvis kaninen går ind i den her kanin-telefonboks, så skal man bare sige fum, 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 og så skal I bare se, så er den blevet til en brun kanin. Og det er ikke et fantastisk trick. Det synes jeg i hvert fald, at det var. Gik det for hurtigt? Jeg kan godt vise det en gang til. Altså, den kan jo skifte tilbage igen, ligesom Superman kan skifte tilbage til Clark Kent. Se, den går altså ind i sin boks, sådan her. Så er den blevet til en hvid kanin igen. Jeg synes, det er et helt utroligt trick. Og det er altså en listig lille kanin. Den er fuld af alle mulige små æbekatstreger, og kan altså bare skifte sådan frem og tilbage. Jeg synes, det er utroligt. Hvad? Når jeg skal jeg vende den om? Det kan jeg da godt. Prøv at se her. Så, men det gør jeg jo ikke. Når jeg skal ikke vende den sådan om. Okay. Jeg skal vende den om på bagsiden. Aha. Fordi at der sikkert er nogen af jer, der sidder og tror, at der er en brun kanin på bagsiden, og at jeg bare snyder af, at jeg bare vendte den om. Nå okay. Jamen, jeg kan da godt gøre tryllenummeret en gang til, uden at bruge kassen her. Så kan I se det. Altså, den her hvide kanin, den skifter ved, at man siger bum, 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 bum. Og se, den er, som jeg sagde, fuld